Sea Ray Sunsport 2005. Sejlet 240 timer. Står på en ny Zelandia trailer fra 2012. Båden vejer ca. 1700 kg. Der er lidt ekstra plads. Indregistreret trailer selvfølgelig. Båden er netop poleret, bundmalet og har fuld kalesje, binimi top og en havnekalesje. Camper versionen, som den ses med her, er helt ny og har kun været i brug siden april 2015 og er i super flot stand, ikke misfarvet. Stor forlænget badeplatform med stige selvfølgelig. Motortrim op og ned her, så man ikke skal hoppe op i båden hele tiden. Til flagstang, vandskikrog, lanterne GoPro, bruser, så man lige kan få vasket fødderne af, hvis man har været i sandet, benzin, og står ellers super flot. Ingen skader på skrog, ræling, og det hele er flot. Eneste lille skade den har, er denne på størrelse med en tommelfingernegl.